Det er billigt, det er smart, det er elektrisk, det er teknologisk, og det er også kørende. Men ved du, hvad du egentlig siger ja til, eller kan sige ja til, når du køber en bil fra Kina? Prisen, den kan blive høj. Mange nye kinesiske biler i dag, de er spækket med elektronik og teknologi. Det vil sige, det kan være kameraer, det kan være mikrofoner, det er skærme og det er SIM-kort. Og hvor al den information den forsvinder hen, det er lidt ude i det uvisse. Mange myndigheder og eksperter i Europa og også i andre dele af verden er begyndt at blive bekymrede og begyndt at advare om alle disse opsnappede data, som potentielt kan blive sendt direkte til Kina med information, som ingen ønsker at opgive. Data, som forholdsvis let kan indsamles, det kan være data om dine ruter, og det kan være din placering, det kan være din stemme, og det kan også være billeder inden for kabinen. Og jeg tror ikke, der er mange med deres gode vilje, som ønsker at dele det med andre. Mange lande i EU, de kigger nu kritisk på, om Kina overhovedet overholder de regler, der er for databeskyttelse. Og det er bestemt ikke uden grund, de gør det. Det her, det handler jo bestemt ikke kun om teknologi og smarte gadgets. Det handler om tillid. For hvem har du lyst til at følge dig? Det kan være, når du snakker i telefon. Det kan være, når du kører børn i skole. Eller det kan være, når du holder på en parkeringsplads. Det kan også være noget helt fjerde. Det tror jeg ikke, der er mange, der har lyst til. Som jeg nævnte i starten, så kan det altså blive en dyr pris at købe en billig bil. Specielt fra Kina, fordi de har en lidt anden tilgang til datasikkerhed, end vi trods alt har her i Europa og i mange andre dele af verden. Nu har jeg smidt en lille bold op i luften og givet lidt udtryk for min holdning til overvågning i biler, som jeg bestemt ikke synes er korrekt. Jeg kunne godt tænke mig at høre din mening. Er der noget i snakken, eller er det paranoia, eller hvad er det for noget? Skriv gerne en lille kommentar i kommentarfeltet. Det vil jeg blive glad for. Tak for nu.